det vil jeg bare lige hurtigt sige først og fremmest, at det er ikke noget, hvad jeg tænker tilbage og kigger kæften lort tid. Tværtimod. Ja, så vi har, øh, vi har min, jeg tænkte, nu vil vi bare prøve at gå igennem den, så kan vi se, om vi kan få nogle sjove memes ud af det. Så vi har mig, Mads. Jeg... skal jeg prøve at gætte noget? Eller i forhold til ledetrohed også? Sådan vi, vi... jeg synes faktisk, det kunne være sjovt. Ja, ah, okay. Jeg synes faktisk, det kunne være sjovt. Må jeg se billedet? Eller viser det ting? Det er mit, øh, altså, det er bare mit helt gamle Ja, det var sådan, jeg tror, jeg har været 15 dengang. Ja, før og før. Gode tider. Øhm, det var før jeg var fattig i hvert fald, så det var ja. rigtig gode tider. Så <laughs> der, der er kaldenavne. Uh. Prøv at gætte. Krav. Faktisk ikke. Krav. Øh. Mm, havde I en anden masse i klassen? Øh, nej, det havde jeg faktisk ikke. Så er mask K. ikke mulighed. Jeg synes jo, det er vildt, du ikke har sagt den åb åbenlyst endnu. Krause? Ja. Hvad? Seriøst? Ja, selv. Jeg lavede YouTube dengang jo. Ja, det gjorde du selvfølgelig. Så, det er så også vildt at tænke på Ja, det er faktisk ret vildt at tænke på At jeg stadigvæk er stadig Nå, okay. tilbage fra det Okay, jeg, jeg troede faktisk først Det var sådan noget der kom af dig selv Igennem YouTube Og så er det sådan lidt Du lavede sådan Jeg har Krause Og jeg har masser Krav I hele branden Nej, faktisk der. ikke Overhovedet Næ? ikke Det var, altså Jeg, jeg blev kaldt Krause Åh, oh, wow, fair nok Og jeg blev også kaldt uh, Krause FIFA det var hvis folk syntes, synes det var lidt sjovt uh, uh. Altså det var sådan noget folk kaldte fordi her ah, memes yeah. Og så var der en der tog den videre og kaldte mig Krause Not FIFA Fordi det var den jeg havde den der periode Hvor det var jeg blev træt af FIFA Jeg lavede en gaming kanal der hed Krause Not FIFA Der blev lavet vi ses. Det var gode tider Det var gode tider var Rigtig gode tider Vildt sjovt øh, Og så var der også et sidste kaldnavn øh, Der var en bare en fra klassen øh, Hun synes det var meget sjovt at kalde mig Fifi Fifi? Ja på grund af FIFA Krause FIFA Og så blev det til Fifi Ja. Det lyder virkelig bare som sådan et eller andet navn til sådan en pudelhund, <laughs> yeah, eller sådan noget. <laughs> ja, præcis. <laughs> det var meget cute, det var meget cute, det var meget cute. Hvad? Okay, No. damn. Okay, okay, okay. Øhm, vi starter ud med... <laughs> well, okay, der er sådan et kendetegn slash en hilsen fra klassen. Lad os bare prøve at læse den op. Fordi, også mest af alt fordi, så det, det, giver, det giver lidt til egoet. Du er en pisseflink fyr, fyldt med en masse jokes. YouTube er din bedste ven. Det er også trist <laughs> er også Du har ikke det. nogen venner Så du må nøjes Okay hvad mener du Det er jo ikke sådan ment For fuck sake God det. Men det her der kommer bagefter Det er også lidt trist Du er ok til at spille FIFA FIFA YouTuberen Du er ok til at spille FIFA Ja før <laughs> Øhm Hvad end Du er skidegod til at redigere clips Og det kan man se på din YouTube kanal Og så er der åbenbart en der har skrevet at Du bevæger dig gummiagtigt når du går Det kan jeg ikke Det ved jeg ikke hvorfor Hvad betyder det jeg tror han prøvede at definere det Det var, sådan, det var fordi jeg går sådan lidt sådan, jeg, går mere, jeg ved ikke hvordan hvad man går Nej, jeg ved det. Så har vi øh, Du er skide god til at lave nye ordsprog Som man kan vel kalde dig for klassens ordsmed øh, Det var fordi Jeg var sådan typen du ved ja, Når jeg læser et eller andet sjov på nettet Så kommer jeg hen i klassen så sagde jeg det bare hele tiden så, Eksempel øh, øh, Slik mig Slik mig øh, ja, Og spurgt Okay. Det, var lige, det var der, hvor sport begyndte at blive populært. Der var der, der du opfandt sport, eller hvad? Populært i min klasse i hvert fald. Ja. Okay. Og alle begyndte bare at sige det bag, så det var faktisk lidt det her. Nice. Og så har vi... Øhm, <laughs> Folk skriver, at øh, jeg var en uh, super superstaver. Ja, at det undrer mig da ikke. Så det er uh, since day one. Nice. Og sådan der ting. Og så var jeg åben, åbenbart der gode Halloween-fester i de mindre klasser. <laughs> hvad skal det betyde? Det ved jeg ikke. Men, kan ja, du meget slik I'll take it. Gav okay, folk slik. Yeah. Det, kan, det er det ikke dem, det, man kan treat. Det er true. Så har vi... <clears throat> uh, største bummer. og um, oh. Der står... Well, okay, jeg beklager, hvis du ser med, så exposer jeg dig lige. Men der står Maja, og sådan en mig Og bare lige så du ved det, Maja, det er faktisk en, der er nederne her. Okay. Så so basically, vi, um, vi skrev meget sammen på et tidspunkt, og øh, så blev vi så... Okay, det lyder som, vi indgik no. en kontrakt, men vi blev enige om at blive kærester. Det var, det var sådan lidt fløjt du ved, og så sagde man sådan okay, skal vi fucking gøre det, eller hvad? Skal vi gøre det officielt? Og så efter der, så gik der en uge, hvor vi ikke snakkede... Var der nogen, der sagde, hey, we go til den egentlig? <laughs> Romano var sådan, hey, yes happening? <laughs> Fuck sake. Øhm, men ja, der gik, der gik en uge. Vi snakkede, vi snakkede ikke sammen overhovedet i løbet af den uge, og så blev vi enige om at slå op. Hvilken øh, klasse overgang var det? Åh, oh, det har været... Mm, jeg vil, det har været mellem 5. og 7. vil jeg skyde på, deromkring. Ja, okay. Jeg havde lidt den samme situation i sådan ja. en eller sådan noget. Ja, ja. Hvor der også bare sådan en... Så spurgte hun, så sagde jeg, jeg Snakkede ikke med hende i to uger. Præcis. og så, og så var vi sådan... Jeg synes, ikke, jeg synes bare, vi skal være venner, jeg sådan nok. <laughs> nice. og, og så, endte hun med at blive model. Så, oh, ja. oh. Oh, det er faktisk lidt trist. Ja, ja. Nå, nah,